lyser hernede. Nej, forhåbentlig ikke. Tror jeg. Det er det ikke meget Ja, for. ellers skal man da ikke have noget lys. Vi kan jo ikke se. Vi kan se det alligevel. Vi kan jo ikke se og læse det alligevel. Ja, jeg kan. Kan du? Nu prøver jeg at hente mine briller. Så skal vi se. Åh ja, det hører vi hver gang. Jeg kan ikke se. Og hvem er ved at smadre sin stemme hver eneste gang? Frankie goes to Hollywood. They go free when you... Ja, jeg har forsøgt at hænge dem, så der ikke sker noget. Ja, men vi tjekker lige for en Ja, tid. vi tjekker den hele tiden. Jo. Så er det den der. Så kunstigt. Har vi en væske? Ja, der er flere. Det er ligesom om, det er svært ved at gå tænke. Ja, de har ikke så nemt ved det. Nej, det er vægen. Hva da, Fatima? Højre. Sådan der på. Jo, Ja, filmer du? Godt. ja. Så er det den sidste luft, ikke? Nej. Jo, det var ikke det der. Det er ikke det video. Det er juletræet. Har vi? Det kan vi lige prøve at slukke noget af lyset. Ja. Jo. Men vi skal jo også Ej, hvad? Det lyser flot op. Og det står op. Nu skal vi ikke snakke mere om det. Det der